Goddag og velkommen til denne video om afstandsformlen. I denne her video vil jeg præsentere afstandsformlen og dernæst give et eksempel på, hvordan den virker. Afstandsformlen har jeg skrevet op heroppe. Det første vi læser her, det er en lodret streg, så står der AB og en lodret streg mere. Det her det betyder, at det er afstanden mellem to punkter, nemlig afstanden mellem punktet A og punktet B. Det er det, det betyder, det som står her. Den her afstand, den er vi interesseret i at udregne, og det kan gøres på den formel, som står herover, hvor vi kan se, at vi skal tage forskellen på to x-værdier fra de to punkter. Så skal vi sætte denne forskel i anden. Dernæst skal vi tage forskellen på de to y-værdier fra de to punkter og sætte den forskel i anden. Og til sidst så skal vi tage kvadratroden af det hele. Så det er sådan, man bruger afstandsformlen. Herover der har jeg tegnet et koordinatsystem, og jeg har i koordinatsystemet indtegnet punkterne A og B. Og vi kan jo aflæse koordinaterne til punkterne A og B. Vi kan se her, at punktet A, jamen for at komme op til krydset her, så skal jeg gå 1 ud af x-aksen og 2 ud af y-aksen. Så A har koordinaterne 1,2. På tilsvarende vis kan vi aflæse koordinaterne til punktet B. Vi går 1, 2, 3, 4 ud af x-aksen, og så går vi 1, 2, 3, 4, 5, 6 ud af y-aksen, så punktet B vil have koordinaterne 4,6. Det som vi kan bruge afstandsformen til nu, det er at bestemme, hvor langt er der fra punktet A til B, og det er jo altså den korteste afstand, vi er interesseret i. Jeg er ikke interesseret i at gå hen og op, jeg er interesseret i at gå direkte her fra punktet A og op til punkt B. Så det er simpelthen denne her afstand her, som vi benævner AB. Og så med de her lodrette streger, som vi kalder numerisk tegn omkring. Godt. Nu har vi altså nogle koordinater for de her to punkter, og det er de koordinater, der skal indsættes i afstandsformen. Så jeg skriver op her, at afstand fra A til B, jamen den er altså, skriver jeg lige afstandsformen op igen. Det var kvadratroden af forskellen på de to koordinater i anden plus de to y-koordinater i anden. Således her. Vi sætter nogle tal ind. x2 og x1, det er henholdsvis koordinaterne på det ene og det andet punkt. I virkeligheden kan jeg selv bestemme, hvad for nogle der skal være 1'erne og hvad for nogle der skal være 2'erne. Men jeg skal være opmærksom på, at hvis jeg vælger 4 her, det skal være mit x2, jamen så er det 6, der er mit y2. Hvis omvendt jeg havde valgt, at 4 skulle være mit x1, så ville 6 være mit y1. Så det er altså lige meget, hvilken rækkefølge jeg tager dem i, bare jeg husker, at de her de hænger sammen, og de her to hernede hænger sammen. Så jeg sætter tal ind. Nu vælger jeg, at mit x2, det skal være x-værdien for mit punkt B, så det er altså 4. Mit x1, jamen det må så være x-værdien hernede fra mit punkt A, som så er 1, og det skal jeg sætte i anden. Så skal jeg herover gøre det tilsvarende for y-værdierne. Mit y2, det vælger jeg, at det skal være y-værdien for mit B herop, så det er altså 6. Og på samme måde vælger jeg mit y1, det må så være y-værdien for mit punkt A hernede, så det er altså 2. Og så skal vi sætte i anden her. Nu har vi jo så fået nogle tal ind i vores formel, som vi kan udregne. Og vi sætter stadig kvadratrodstegnet. Vi starter med at udregne forskellen på 4 og 1. Vi skal altså tage de tal fra hinanden. 4 minus 1, det giver 3. Og så skal jeg sætte i anden. Så skal jeg lægge til, og så skal jeg udregne 6 minus 2. Jamen det giver 4. Og det skal jeg sætte i anden. 3 i anden, det giver 9. 4 i anden giver 16. 9 plus 16, det giver 25, og det skal jeg så tage kvadratroden af, og det giver selvfølgelig 5. Så på den her måde har jeg altså fundet ud af nu, at afstanden mellem de her to punkter er 5. Det er sådan, jeg bruger afstandsformen. Nu har jeg valgt to punkter i første kvadrant, så det vil sige, at både x-værdierne og y-værdierne var positive. Afstandsformen virker på fuldstændig samme måde, hvis punkterne ligger i nogle af de andre kvadranter. Så skal man bare huske
de minuser, som står på koordinaterne, at de skal selvfølgelig med ind i formlen. Det var alt om afstandsformlen for nu. Beviset for den her formel følger i den næste video.